Scenario 3, det handler om gruppepres, har vi valgt at kalde det. Det lyder selvfølgelig lidt negativt, men man kan også sagtens se det som enormt positivt. Vi er jo sociale mennesker, vi vil gerne kunne lides, vi vil gerne anerkendes. Noget af det, vi frygter mest, det er at blive udstødt fra en gruppe. Ham lægen der sagde, at vi gerne vil tømme en skål slik, hvis den står foran os, så sagde man, hvad skulle der til for, at man ikke tømmer den der slik, men gør noget andet. Så sagde han, hvis man øjner muligheden for at forplante sig, altså parring, jamen så vil man hellere det. Så sat på spidsen, så kunne man så putte i et supermarked, så kunne man så have en række med slik, og en række med de lækreste pornomodeller, og så vil man så vælge rækken med pornomodeller i stedet for slikrækken, fordi det er altså vigtigere for os. Nå, men i forhold til gruppepres, så handler det jo om, at det kan godt være, at du ikke selv har styrken, men hvis gruppen omkring dig har styrken. Sådan så hvis du for eksempel bliver diagnostiseret diabetiker, jamen så skal hele familien på tilvænningsklinik, og alle skal leve som en diabetiker. Ellers så er der simpelthen ikke styrke til at ændre sin diæt derhjemme. Jeg synes, at det, der peger mest på, at det her kunne være en løsning, det er jo alle tre hypoteser, vi skal arbejde med, det er nogle undersøgelser, som viser, at i Sydeuropa, hvor man spiser nøjagtigt det samme, man har de samme supermarkeder, man har de samme tilbud, den eneste forskel på måden, vi lever og de lever, det er, at de spiser i store grupper. I USA og i Nordeuropa, der spiser vi individualiseret. Vi skal selv have styrken individuelt, for vi spiser alene. I skolen sidder man med hver sin madpakke bag hver sit skrivebord og spiser for sig selv i ganske kort tid. I Sydeuropa er der halvanden time sat af til frokostpausen, hvor man sidder og har et fælles måltid. Og det mener de altså betyder, at så er der ikke plads til, at den ene sidder og spiser fire portioner. Så er der nogen, der påtaler eller synes, det er underligt. Og i det hele taget, så smitter vi hinanden i en rigtig positiv retning, når vi er sammen. Det, man kan sige i Sydeuropa, det er, at de har en fjerdedel af hjertekarsygdommen i forhold til USA og Nordeuropa. Og så vidt de her forskere kan se, jamen, så er den eneste forskel, det er, at det er, altså, der er gruppedynamik i Sydeuropa. De har en samspisningskultur, hvor at vi i Danmark og USA altså har den her meget individuelle tilgang til fødevarer.